Butikkerne i Danmark har det hårdt. Kurven, som de ser her, som Danmarks Statistik offentliggjorde i dag, taler et tydeligt sprog. Omsætningen i butikkerne steg i 2009, hvor mange mente finanskrisen var ved at være overstået. Men som de så kan se, ja, så går det nu voldsomt tilbage igen. Indkøbslysten er forsvundet, og derfor er butikkerne tvunget til at tænke nyt for at få pengene op af lommerne på kunderne. Derfor får kunderne nu tilbudt køkkener, møbler og cykler på afdrag, men uden at det koster ekstra. Altså 0 kroner i udbetaling, 0 kroner i gebyr og også 0 kroner i renter. Og det ser ud til at virke. Hvad kan jeg hjælpe dig med? Jamen, jeg skal kigge på en cykel til julegave. Ja. Julen er ikke højtid for cykelsalg, men alligevel går det godt her i forretningen. De spørger faktisk ikke efter pris. De vælter dem bare ned i hylderne faktisk, så det har været meget forenklet, meget nemt for os. Hos Fri Cykler tilbyder man kunderne at betale cyklerne over 2 år, uden det koster ekstra. Vi har også mulighed for at lave en finansiering på det, som ikke koster dig noget overhovedet i omkostning. Har det her med medvirkning til, at I sælger flere cykler? Jeg har det helt klart, ja. Jeg har det helt klart. Hvis en kunde køber en cykel til 7.000 kroner, sælger butikken typisk finansieringen for 10% til f.eks. Nordea Finans, altså 700 kroner. Butikken får så 6.300 kroner direkte i kassen, mens kunden slipper med 291 kroner 66 øre om måneden i 24 måneder. Det var optikerkæderne, der begyndte at tilbyde kunderne en afdragsordning uden ekstra gebyr og renter. Det er noget, der hedder Quick Core, hvor man faktisk kan få skjult samlingerne. Nu har finansieringsmetoden bredt sig, og her hos Quick kan man få et nyt køkken betalt over 4 år, uden det koster ekstra. Vi kan i hvert fald mærke, at der er en efterspørgsel på det her produkt, også for folk, som har en ganske glimrende indtægt. Der taler om en spirende optimisme i en branche, der har været hårdt ramt af finanskrisen de seneste år. Det er selvfølgelig også for at sætte gang i forbruget. Det er jo derfor, det bliver gjort. Senest er møbelkæderne kommet med. Her Hurup Møbler, der så sent som i går introducerede afdragsformen for deres kunder. Men Forbrugerrådet advarer. Ja, det er jo et billigt lån, men man skal altid passe på med at tage lån, og i hvert fald nogle af de her lån, der står der jo i betingelserne, at hvis du misser bare et enkelt afdrag på lånet, så skal du tilbagebetale hele lånet på en gang. Men de kunder, vi mødte, synes godt om tiltaget. Jeg kan godt se en fordel ved det, at man ikke skal af med de penge lige med det samme, at man kan få det løbende. Altså få noget mere i dagligdagen på en anden måde. Det er jo at kunne købe nogle af de ting, som man rigtig gerne vil have, men som måske lige her og nu virker lidt uoverskuelige at skal kaste sig ud i og købe. Og cykelforretningen oplever ikke bare, at de sælger flere cykler med denne her nye finansiering. Cyklerne, de sælger, er også dyrere end ellers.